Hej og velkommen til endnu en video på min kanal. I dag skal jeg bare vise, fordi min kat Lillebitte har fået killinger. At de kører. Det er jo fordi de er rimelig nuttede. Og på løb. Hvor hører nu det der? Og på hikken babs. Og det er nu det. Den søg den der. Den der også søg. Ja, det var bare det, jeg skulle vise. Hej hej!